Skal jeg flash for dig? Kæft, Michelle, jeg ved det. Du snakker så meget, at Ja, det er også du snakker så meget i den her fucking kamp, Michelle. Det er helt sygt. Du kan lukke røv. Der er ikke nogen, der gider at høre på dig. Michelle, du snakker aldrig. Du giver aldrig call-outs. Du er helt tiden så stille. She's shy now. Ravn, Det er derfor, jeg blev sur. du er typen, der bliver sur på mennesker, når de ligger gaflen og kniven på modsatte side. Hallo, fatter du ikke, hvordan bestikket skal ligge, eller hvad, mand? Nej, det er sådan helt seriøst. Jeg ved ikke, om jeg bliver sur, men det var sådan, det irriterer mit UCD, at man ikke ligger den på en fucking rigtig måde. Især hvis det er fucking, hvis man skulle have julefrokost eller andet, så gør det da pænt. Gør det da se ud som om Der er jo ikke nogen, der fucking spiser med venstre hånd. Der er ikke nogen fucking mening i det. Alle gør det. Ja, og det giver ikke nogen fucking mening. Så sidder du med gaffelen højre, eller hvad? Selvfølgelig spiser jeg med højre hånd. Og så ligger jeg altid gaffelen på højre side og siger, Michelle, skal den ikke på venstre? Hvorfor fuck skal den ikke på venstre? Hallo, vi ser noget vildt. Så skal I lige følge efter. I skal holde for efter mig. Nej, jeg gider ikke. Kom lige. Jeg vil gerne se det vildt. Er det ikke vildt? Vi kalder det her toiletter. Men vi har aldrig været derinde, så vi ved faktisk ikke, om det er toiletter. Vi stod der bare blindt på game. Nej. Jeg siger bare, at I har aldrig været derinde. Det er som at tro på Gud. Hold nu kæft, Michelle. Der er forskel på at tro på Gud og tro på skilte. Der er skilte direkte til. Nej, du tror på det jo. Lyt! Der er også bibler. Det får man ikke til at tro på det. Nej, det er jo ikke beviser. Nej, men det der ligger der et skilt over en dør! Jo! Nej! Det er ligesom at se et vidne ikke er et bevis i en retssag. Nej, et vidne er ikke et bevis. Jo, det er et vidne er et bevis. Ja, for det er ikke fordi, de tror ikke, de så nogen skyde nogen. De så nogen skyde nogen. Jamen, det kan bare hvad er forskellen? Det kan jo bare lyve, Michelle. Det kan bare lyve. Det kan bare lyve. Du er nødt til at tro på dem. Du er nødt til at tro på, hvad de siger. Det kan bare lyve. Du diskuterer kun lige nu, fordi du ved, jeg har ret. Nej, jeg diskuterer, fordi du er fucking dum. Nej, du diskuterer kun lige nu, fordi... Nej! Michelle! Hvad er en kitchen? Nej, du får ikke lov til det der. Muligt, at jeg ikke har hørt dig. Det er det, jeg mener. Hvordan får hun lov til det der? Hvor blev han af ham med der skubbe? Jeg knife ham. Du siger ikke sammen. Skulle vi spille flere, vel? Altså, vi kan godt, men så vil jeg gerne lige komme med et suggestion her, okay? Ja. Jeg skal lige høre den først, før jeg siger ja eller nej til, jeg magter. Kan vi lade være med, at... Ja, jeg magter ikke. Du ved... Okay, vi ses, drenge. Nej, Skal vi læse frem, så? Hvad? Skal vi læse frem? Hvad siger du, spiller stram? Hvad mener du? Skal vi liste frem? Nej, hvad mener du? Skal vi liste frem? Skal vi stille frem? Det er det, der sender jo. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det, gør. Nej, han var ikke. Jeg fightede ham fucking midt, jeg gjorde. Okay, men det er så fint. Han planter bare. Han var her ikke. Se, han var ikke fucking på site! Spurgt. Det er så dobbelt jernsætter af det her. Jeg hørte dobbelt i grimheden. Ja, wow. Det tager lang tid at komme ud med det der. Du peakede mod ramt jungle på nummer 2. Det er flash, tænker jeg. Okay. Så gode som de var på Asian, så dårlige er de på Mirage. Så jeg tænkte lidt over det. Her på Teams gemmer sig. Så er de fandme Jeg skulle til at sige på Teams. Jeg svarer, jeg hader dig. Jeg hader dig. Du er sådan en kælling, du er. Det er så sygt. Du er en... Nej, hold kæft. Du low, Ravn. Gør jeg. Ravn, du low, mand. Pas på. Så! Han er skadet. Kort, altså. Hvad laver du, Michelle? Så jeg var lige i mit eget univers. Og spækker er der orange, hvor er du hen? Ej, lad være med det. Ud lang. Må lige se. Kom. Ja, ud lang. Der er smoke. Okay. Jeg flasher lang. Så kalder man det. Og hende der Michelle der, han kalder ikke skid. Det var jeg gør. Nej. En opkon. Ja, det var godt nok godt, du kaldte det. Hvad står der ude? Der er så 10-10. What the fuck? Fucking god. Altså... Ja, faktisk. Du er faktisk også ret god i den her kamp. Ja, det er fordi vi spiller med den toer.